I'm Paul Farnsworth, and I'm the set and costume designer for Anything Goes. Probably everybody would be fairly familiar with 1930s hair and makeup, but for our production, Thomas Bendixson, the director, and I wanted to make it slightly looser. Vi laver et sminkeskema til hver enkelt skuespiller, som de kan følge, og det gør vi, som du kan se her på tegningen, med læbestift, læbeblyant, øjenskyggen osv. Men typisk så vil en 30-frisyr være relativt kortklippet, så den gik op over skuldrene. Med faldet af en bølge, som ligger i fronten og følger med ned og kommer om på bagsiden af ansigtet. Jeg kender godt de der mennesker, som når de træder ind i et rum, så drager de blikke. Altså alle kigger på dem og tænker, hold nu op. Og man ved ikke rigtig hvorfor. Men de fylder bare så meget i et rum. Sådan skal hende her Reno være. Så det øver jeg mig i. Jeg øver mig i at være diva. Det er lidt svært. Se, det var svært. Det vil typisk være en ret lys hud, som var ret dækkende. Så vil man gå ind på øjenbrynene, og faktisk i forhold til Camille, så nok have plukket dem noget mere, sådan så de buede noget mere og var mere runde, lidt klovneagtige, kunne man sige, og ret markante. En meget, meget, meget rød mund, røde negle og meget sort lipper. So here we are, the transformation's complete. So here is Camilla Romidale, our Reno Sweeney, for Anything Goes at the New Theatre in 2016. Very glamorous.